Socialdemokratiet i Københavns Amt har holdt sommerstævne i Ishøj Strandpark. Vi har redigeret følgende sammendrag. Så velkommen herud til Strandparken. Velkommen specielt selvfølgelig til Socialdemokratiets sommerstævne. Velkommen til Københavns Amt, som det plads her jo ligger i, godt nok lidt yderst i Københavns Amt. Og tak til Nisa Harmoniorkester, der spillede så dejligt for os. Det er jo os socialdemokrater i Københavns Amt en særlig glæde at se alle jer andre her hos os. Fordi vi kan være sammen her i nogle timer med sang og musik og taler og folkedans. Det står også på programmet. Men det er også en dejlig dag, fordi vi kan glæde os over vores socialdemokratiske fællesskab, og vi kan mødes i viljen for en bedre fremtid for Danmark. En fremtid, hvor der er plads til alle, en plads til virketrang og udfoldelse, en fremtid med fastholdelse af moral og ansvar over for hinanden. Det er en meget vigtig ting. Jeg tænkte nok på et eller andet tidspunkt, hvor der ingen, der hørte, hvad jeg sagde, og så var det nok, fordi Poul kom. Det er rigtigt. Velkommen, Poul, til sommerstævnet i Strandparken. Selvom udfordringerne er store, så har vi også nye muligheder. For eksempel behøver hensynet til betalingsbalancen ikke længere at lægge en dæmper på indsatsen for arbejdsløsheden. I hvert fald ikke de næste 6-7 år. Der er plads til at slippe flere penge ud til forbrug og øget aktivitet for at øge beskæftigelsen. Opsparingen er i dag så stor, at den nærmest modvirker økonomisk vækst. Vi er nødt til at se i øjnene,
at økonomisk politik ikke alene kan nedbringe arbejdsløsheden til et acceptabelt niveau. Selv et relativt højt mål om at skære 25.000 af arbejdsløshedstallet hvert år er ikke nok til at sikre en acceptabel ledighed ved årtusindskiftet. Der skal en anden og større indsats til. Det bliver nødvendigt at satse endnu stærkere på uddannelse, både de unges grunduddannelser og de voksnes efteruddannelser. Arbejdsmarkedspolitikken skal sikre, at de ledige holdes aktive i tilknytning til arbejdsmarkedet. Og samtidig er det vigtigt at udvikle de nye orlovsordninger, der gavner både beskæftigelse og de ledige. Det er med andre ord afgørende, at vi fortsætter strategien med at sætte arbejdsløsheden øverst på dagsordenen. Skattereformen blev fulgt op af en arbejdsmarkeds- og en socialreform. Med 350.000 arbejdsløse er kodet nu blevet aktivering. Aktivering som begreb kan ellers være fint nok. Vi må jo se i øjnene, at vi ikke igen får fuld beskæftigelse på det traditionelle arbejdsmarked, som vi kender i dag. Problemet er, at griber vi blot fast i aktivering som et mål i sig selv, jamen så går det galt. Med de helt nye reformer her kommer vi tæt på 200.000 dagpengemodtagere og kontanthjælpsmodtagere, som med tiden skal ud og aktiveres. Og det helt centrale spørgsmål, som regeringens reformer ikke har kunnet besvare for os, det er, hvad pokker skal alle de her ledige kræfter lave? Med reformerne er det nu bare blevet påtvunget kommunerne at aktivere de ledige. Der er ikke nogen overordnede rammer, der kan sikre et minimum af perspektiv i den aktivering, der skal foregå. Og vores erfaringer med kommunernes aktiveringsindsats, den er ikke lige positiv. For blot at tage ud af mange kedelige eksempler, så finder der i disse måneder et projekt sted i Forborg. Her er 5 unge mennesker blevet plantet på en bænk nede i Løsbådhavnen. Med en t-shirt påtrykt teksten Turistguiden. Måske til gavn for de tyske turister, der kan morse over de udstillede danskere. Men hvilken gavn den enkelte har at deltage i sådan et projekt, og hvilken gavn samfundet har af deres bænkevarmeri, der tror jeg, man må sætte et stort spørgsmålstegn ved. Og kommunerne har fået en helt uindskrænkt magt til at føre aktiveringsopgaven ud i livet. Det er kommunen, der bestemmer, hvad for nogle tilbud, der skal gives. Det er kommunen, der bestemmer, hvad der skal ske med en person, hvis personen ikke ønsker at deltage i det her tilbud. Hvis en person derfor nægter at tage imod tilbud, så kan kommunen smække pengekassen i, kontanthjælpen forsvinder, og hvis personen er så noget at klage over, jamen så er det de selv samme folk i kommunen, man skal klage til. Med en ny reform åbner vi derfor mulighed for, at retten til socialhjælp rent faktisk forsvinder. På den måde risikerer vi, at folk kan blive stillet tilbage til situationen. Først Steinkes socialreform i 1933, dengang hvor offentlig hjælp ikke var en rettighed, men var en almise. Her er vi fuldkommen på galt spor, hvad angår solidariteten. Thank you.
Vi har sagt til kommunerne, her er de nye regler for at huse mennesker, der kommer. Vi har sagt til kommunerne, skal vi nu ikke lade være med at spille sorte pære videre? Skal vi ikke i stedet for beslutte i fællesskab, at uanset det er Søllerød Kommune, eller det er Ishøj Kommune, eller det er Aarhus, eller Odense, eller Esbjerg, eller København, uanset det er en rig eller mindre rig kommune, så er der noget, der går forud. Også forud for et kommende kommunalvalg. Og det er de menneskelige hensyn, det er de grundlæggende holdninger. Her nytter det ikke at spille opgaven videre til den næste kommune. Her nytter det ikke mere eller mindre at lukke øjnene for, at de flygtninge, eller vores danske socialt mest udstødte mennesker, eller andre samfundsgrupper kommer i klemme mellem kommunerne. Her skal signalet også fra Ishøj Strand lyde. De kommuner herude, der menneskeligt og ordentligt løfter deres store opgave, de sender et signal til de andre kommuner, der ikke har løftet den helt endnu. Der hedder, nu skal vi løfte i fællesskab. Nu skal vi løfte det her i flok. Og hvis Søllerød Kommune siger, det kan vi ikke, for vi har ikke nogen almennyttige boliger, vi må heller ikke bygge nogen, så er svaret, husk nu på, at vi har decentraliseret det almennyttige boligbyggeri. Og husk nu på, at hvis vi ser på regionplanen, så kan Søllerød Kommune faktisk bygge over 900 boliger. Så det er bare om at komme i gang. Først og fremmest har vi boligområder omkring København og Aarhus, og her i Ishøj, hvor problemerne hober sig op. Det må der gøres noget ved. Vi vil ikke have sociale ghettoer i Danmark, hvor beboerne får lov til at slås med problemerne i hverdagen, mens man andre steder bare vender ryggen til. Indvandrere og sociale udsatte grupper i Danmark og de arbejdsløse har en stor overskrift. De har for lidt at lave. De kan ikke se en sammenhængende fremtid for sig. Det er det, vi skal fastholde og tage fat på der. Derfor har mange af jer set, at jeg nu har sat en gruppe af ministre i gang med et stykke arbejde, der skal gå stærkt. Så vil jeg sige, når det er sagt, jeg er derimod under ingen omstændigheder indstillet på endnu en gang, for det er vigtigt, at kommuner bryder loven, når det passer dem. Det har jeg sagt, så det ikke kan misforstås i forbindelse med sagen i Hvidovre, og det vil jeg gentage her i dag. Vores samfund kan ganske enkelt ikke fungere, hvis lokale myndigheder nøjes med at respektere den lovgivning, man bedst kan lide.